Kameraholdet er på plads. Vi har da også heldigvis på vores liste, til vores kandidatliste, fået flere unge ind, end vi har haft nogensinde før. Og det er blevet. Fordi det skal jo også, en ting er, at man stemmer, men jeg tror også, at det har betydning, at man kan få nogle unge mennesker med på listen og lege med. Folkens, det kan være en vigtig ting, at de unge kan genkende sig selv i kommunale støtte. Jo, men jeg tror, men det kræver jo, at man skaber interessen, fordi vi havde det også sidste gang. Sidste kommunalvalg, der havde vi også unge kandidater på, og de kom ikke ind. Og det kræver jo, altså det er en svær øvelse, det der. Og jeg tror, det drejer sig om, at vi kan skabe noget interesse, noget der popper op. Og jeg tror, det er, altså jeg tror, vi er, hvis jeg må sige det, vi er for gamle til at skabe det. Altså vi skal bare give rammerne, og så skal vi med til at skabe det. Det tror jeg, det der er indgangsvinklen til det. Og man kan jo sige, at når John er 50 og 60, der er jo et langt stykke vej ned. Og når man kigger på politikere generelt, så er der et langt stykke vej. Det tror jeg, det er noget, vi skal til at rette op på. Vi kommer ikke til at, vi kan godt være, at vi bilder os ind her og sidder nu her i vores lidt afslappet tøj. Vi kommer ikke til at svinge på den måde med de unge. Vi skal være med til at skabe den der interesse, så vi også får de der unge valgt ind. Men det handler også om ture. Altså fordi det, der er sket mange gange, det er jo, at de her gamle folk, de siger, at det er også rigtigt, de unge skal også til. Og så bliver de placeret som nummer 17 og 18 nede på listen, og så bliver det ikke valgt ind, og så kan man sige, der kan I bare sige. Vi har gjort det her den her gang, vi har jo sådan en tvungen liste, han havde sagt, at man sådan jo normalt bliver valgt ind den rækkefølge, man står på listen. Og vi har sagt, at nummer 3 og nummer 4, det er jo faktisk nogen, der er unge i 20'erne, en på 20 og en på 20, som står som nummer 3 og 4, og de har en meget, meget, meget stor chance for at blive valgt ind. Så det er jo også lidt op, hvordan man gør det. Vi har jo valgt noget andet. Jo, men altså, det er jo klart, at det må vi jo give en cadeau. Det er jo lykkedes for jer at få et par unge med på listen. Og det er jo så fint, når kunsten så vide, at om de kommer ind, og det gør de jo, fordi jeg laver en liste op, hvis I får et godt valg. Det er måske tvivlsomt, men hvis I får en liste, så sådan er det jo. Men det er jo fair nok, men det er jo start. Og det skal man ikke, og derfor skal man ikke spørge sådan det, for vi ved jo alle sammen, at det her er et problem. Men derfor synes jeg jo igen, det er jo, at man ikke vil tage det med at bruge. Meget så som man jo mærker indflydelsen. Og få mulighed til at stemme på deres betingelser. Kan I med noget der, det ikke bare er nok? Jeg tror, at der er mere i det i at få unge mennesker ind på 20 år, end at stille sig op en lørdag formiddag i 2 timer for at spare på nogle timer. Er det bare det, hvis det er op en lørdag formiddag for at spare på? Det var det forslag, der gik. Det gik på, det var et mobilt afstemningssted, som stod foran sparekøbmanden nogle timer en lørdag. Men altså, det her var jo et spørgsmål om, at komme de unge i møde, for vi ved, at de kommer ikke til valgstederne. Så var det her en mulighed, og det her er der altså en mulighed for at stemme. Men den varende fordel er jeg bekymret for. Men sådan kan vi jo blive ved med at se også. Jeg tror, at det her drejer sig om nu at gå ud og så prøve at få de unge engageret, og så skal vi bygge på det. Så det er bare at sige, at mine unge, jeg har haft nogen derhjemme i teenagealderen og lidt ældre. De sover lørdag formiddag. Jo, nu er alle jo ikke venstrefolk. Nå, det tror jeg ikke, de der unge er.